Qaasuitsup Kommune står over for en lang række alvorlige udfordringer, som der skal findes løsninger på. Nærdemokratiet halter, og mange børn mistrives. Derfor går vi i aften helt tæt på de opstillede partiers løsninger og visioner. Velkommen til Krydsild her fra Kulturhuset i Ilulissat. Og velkommen til jer. 4 af de opstillede politiske partier. Atassut kunne desværre ikke være med, men det er Lena Ravn Davidsen fra Demokraterne, det er Nuka Kleemann fra IA, Ane Lone Bagger fra Siumut, og så er det fra partiet Lanarak, Edvard Geisler. Velkommen til. Verdens største kommune har siden sin tilblivelse været i strid modvind. Kritikken lyder, at der bliver centraliseret for meget i Ilulissat, og de øvrige byer glemmes. Delingen, som nu kommer, ændrer dog ikke noget for den nordlige del af kommunen, hvor Ilulissat stadigvæk vil være hovedby for Upernavik og Qaanaaq. Og det har mødt hård kritik også nordfra. Prøv at høre med her. Uamun maani awennaani niaqataasamun tamattuqartutsaaqataanaan taqataarusuppugun amma tutsuinaqtimik pineqarnitsarpun qinikkani kitsaasiнгерорпарпун таавали нарингиннатсиги tamattuqartutsaaqataanaa silavanni taamatun pineqanngikkaangатта таава qulaaningaanni taamanni sukumisum chorniaviineqarsumanata imaliinni taasqataaroorutaliinni ataqqinatsarput pingitinneqarani uavitsin atsivallaartaqimmat taqataasimeqanngikkaa taamaammat innittaasut kitsaasigisarpun uummannar uperna qaanaarsi taan kommuningermitsarpun amallanera sulistigigorpun илилитсакисим пиассарнеқартутуллусоо иппоқ Qaasuit kommune исаартоориуго kommuneqatittali ilaannaluun ilisaasimangilang qinikkat tikippiartaingillmaanga мисингасиманарлуни Ilulissat инериартартиннеқарто уагут микинернииттугут унингаллута ималунни тунуллиуннеқартарлута Ilulissat taamat ingerlaniarlu taman ajoringerap akuarap kisian kommuneqatinginnissaан pingaartingilarput taamatut katataaqasutut inisseqqinnissorp kissaatinginnatsu. Siumut, Ane Lone Bagger, I har siddet på magten heroppe i en lang årrække. Som vi hører her, er kritikken rimelig hård af den måde, som I har håndteret kommunesammenlægningen på. Hvad er det, I ikke har været gode nok til? Vi må ærligt indrømme, at kommunesammenlægningen, den store kommune, der har været store udfordringer i starten. Der er 40 bosteder, og det er, som du siger, verdens største kommune. Og vi startede også med store økonomiske udfordringer, som ikke har gjort det nemmere for nærdemokratiet. Den blev i gåseøjne klemt, fordi kommunen havde simpelthen travlt med at holde hovedet over vandet hele tiden, og samtidig med at gerne forbedre vilkårene for borgerne. Derfor har nærdemokratiet været glemt, og derfor er det essentielt, at borgerservice i den nye kommune starter godt fra start. Det er jo selvfølgelig vores. Og så er det vigtigt, at man opretter frivillige, frivillige bestyrelser og råd og nævn. Dem har der heller ikke været økonomisk eller overskud til, på grund af den store udfordring, man nu stod som kommune. Så det er for eksempel Hallens bestyrelse. Den har ikke eksisteret siden Ilulissat Kommune. Den mangles sammen med andre råd, for eksempel Fiskeriråd, Turistråd og Erhvervsråd. Men man heldigvis kan vel godt kalde denne her interne splid for lidt en politisk fiasko, fordi kommunereformen kom jo med en række anbefalinger til, hvordan man skulle håndtere det her, for eksempel nedsættelse af lokalråd osv., som man jo slet ikke er kastet sig ud i på Nord. Har I lært noget af det her? Selvfølgelig har vi lært noget, og det er derfor, der skal forbedringer til. Som sagt, vi stod med store økonomiske udfordringer. Den første år skulle man spare op til 100 millioner, og så skulle man ud og låne penge. Men heldigvis med Siumut i spidsen, Qaasuitsup Kommune,
er økonomien kommet på fod igen. Og det giver råderum, for eksempel til nærdemokrati. Har I tænkt jer at nedsætte lokalrådet nu? Vi skal i hvert fald arbejde stærkt hen imod at opretholde nærdemokratiet, så også yderdistrikterne og andre byer i vores kommune, det bliver hørt. Men ikke nogen garanti på lokalrådet? Bygdebestyrelserne får uddelegeret mere ansvar og mere arbejde. Så på den måde får det medbestemmelse, og med ejerskab af kommunen bliver også højnet på den måde. IA, hvad er det, der mangler for, at for eksempel nu Bernavik kommer til at føle sig som en ligeværdig del af den her kommune? Ja, det er tankevækkende, at når de sidste 2 valgperioder, som Siumut har stået for, at de har haltet så meget i forhold til nærdemokratiet. Det er tankevækkende, at man ikke har gjort noget ved fra den første kommunallægning i store kommuner. Det er sådan, at vi går til valg på, at vi gerne vil skabe mere nærdemokrati, for at komme ind på de enkelte mennesker i centrum i både bygder og byer. Hvordan vil I gøre det? Vi vil gerne give bygdebestyrelserne mere kompetencer til at bestemme og råde over flere midler i forhold til, at de kunne bestemme over deres egen område. Vi vil gerne oprette lokalråd i alle bygder og byer. I har jo også siddet i kommunalbestyrelsen, så det er jo ikke sådan, så I bare kan kaste alt ansvaret over for Siumut. Hvorfor har I ikke gjort det og lagt pres på for at gøre det her for længst? Vi har jo presset på, men der er nogen, der hedder, at når det her demokratiet, at vi altid er mindretal i vores store kommune. Demokraterne, hvad synes I, der skal til for at forbedre det her lokale nærdemokrati? Der skal føling til. Politikerne skal have føling for, hvad der sker i hele kommunen. Jeg har aldrig været i Ranach for eksempel. For at kunne, hvis jeg nu bliver stemt ind på kommunalbestyrelsen, så skal jeg have føling for, hvad der sker i resten af kommunen. Jeg kan ikke rigtig have føling for, hvis jeg ikke har været der, hvis jeg ikke har snakket med folk. Og man kan oprette så mange lokale råd og bygderåd, og jeg ved ikke hvad, men der skal være en kobling mellem kommunalbestyrelsen og de forskellige råd. Det har der ikke været, og det er der, hvor det hele knækker. Hvad tænker du, der skal til, sådan mere konkret? De forskellige eller kommunalbestyrelsesmedlemmer skal rundt til alle bostederne i kysten og være med og snakke med folk der og se og opleve, hvordan deres bygd og byer fungerer. Martina Ellerak, har I en manual til, hvordan man kunne skabe mere nærdemokrati, så alle her i kommunen kommer til at føle sig som en ligeværdig del af den? Ja, partierne har altid nogle løsninger, når man taler om det personlige og det alle forhold, der taler for inden for landets rammer. Men først og fremmest, så må vi også sige de klart i øjnene. Man har kopieret det danske system for at lave den store kommune. Det er den fundamentale grundlag for, at det har gået så skidt, fordi at man ikke skal bare kopiere alle de normer, man har haft i Danmark, fordi det er meget forskellige afstande, og det er virkelig meget kulturelle forhold, der taler for, at de vil mislykkes. Og det er den grundlæggende element. Men når det er sagt, så skal vi give de lokale kredsmandater, give dem kompetencer, således at de kan tage beslutninger på vejen af kommunalbestyrelsen, fordi at vi skal ikke vente på, at borgmesteren skal komme på besøg. Når borgmesteren rejser, så får man de samme problemer igen. Problemerne skal løses på de lokale steder, hvor vi giver mandat til den lokale kreds valg kommunalbestyrelsesmedlem, fordi at alle sager skal være afklaret på lokalstedet, i stedet for at man skal sætte den til Umanak eller til Ilulissat eller til andre steder. Det skal løses på stedet. Kan jeg forstå den første kritik, du lige kommer med, at I måske vil arbejde for en yderligere opsplitning af kommunen, eller hvordan skal det forstås? Hvis jeg må lige høre det, ikke? Vil I arbejde for en yderligere opsplitning? Nu siger du er meget modstander af kommunesammenlægningen i det hele taget.
Vi taler ikke om kommuneopslætning. Vi taler om at give et mandat til krigsmandaten, således at sager, der kan være af hastende karakter, kan lyses på stedet. Fordi vi skal ikke sprede alt det her forhold, fordi nærdemokrati er et forhold, der taler for, at sager skal løses på stedet, og ikke vente på, at et person skal svare på det i Ilulissat eller andre steder hen. Siumut, nu hører vi en hård kritik, specielt fra Urbernavik og sådan noget. Hvis vi tager den, hvordan vil du sørge for, at folk i Urbernavik kommer til at føle sig som en ligeværdig partner i en kommune, som I traditionelt sidder med magten i? Jeg kan godt forstå, at følelsen, at beslutninger bliver taget hen over hovedet på dem, føles derude. Fordi, som sagt, stod vi med meget store udfordringer. Indbyggerne, borgerne, kender deres hverdag, og de kender deres udfordringer derude. Så er det vigtigt at inddrage dem ved hjælp af lokale råd, eller frivillige bestyrelser, eller nævn, for den sags skyld, og høre deres forslag til at lette deres hverdag. Og ligeledes er det også vigtigt fra kommunens side, at man har et eller andet form for informationsorgan ud til borgerne. Det er vigtigt, at man, når man har besluttet et eller andet i kommunalbestyrelsen, at de så også når ud til borgerne ved hjælp af en informationsmedarbejder. Vi hører her, at I også bliver kritiseret for ikke at komme derud og møde dem, og de kender jer ikke. Er det noget, I kan lave om på? Borgmesterne sammen med udvalgsformændene i Qasigiannguit Kommune har gjort deres for at rejse ud og nå til alle bosteder. Der var 40 i Qasigiannguit Kommune. Det er lidt af en udfordring. Man skulle rejse året rundt nærmest for at nå ud til alle bygderne. Det er derfor, man har en geografisk mandat ude i stederne, så man netop kan ved hjælp af disse kredsmandater sikre, at der er demokratisk antenne, hedder han sagt. Så jeg hører over en bred kamp, at man erkender, at det her ikke har været godt nok. Der skal gives mere magt til de lokale bygdebestyrelser. Der skal eventuelt nedsættes lokalråd. Er det sådan forstået, demokraterne? Alle byer har haft repræsentanter fra deres by i kommunalbestyrelsen. Så den har været der. Men der har været en... Hvis man kan sige, at der er nogen, der har løbet med fra deres ansvar, det er der, hvor vi synes, at det har farligt. Det er, at man har ikke kunnet have føling med de andre byer, og kun tænke på deres egen by fra hver sted. IA, det bliver en dyr omgang det her. Omkring 15 millioner kroner kommer det til at koste den her opdeling. Det bliver en årlig udgift på omkring mellem 5 og 6.000 kroner per borger. Tror du i virkeligheden, at borgerne i den nordlige kommune her er interesseret i den ekstra regning? Ja, selvfølgelig. Demokratiet koster, og nærdemokratiet koster endnu mere. Det er derfor, at vi i Qasigiannguit Kommune her i Inuit Ataqatigiits side vil arbejde for, at man skal prøve så vidt muligt at oprette lokalråd og skabe nærdemokrati gennem der. Og ikke mindst, at vi gerne vil give bygdebestyrelserne endnu mere kompetence til at beslutte, så man ikke behøver at vente fra centralt hold. Det er selvfølgelig, alting koster her i livet, det må vi indrømme, men det er noget, der også hedder prioritering. Vil man prioritere nærdemokratiet, så man må også tage den sure beslutning, at det er det, at vi skal arbejde for, og det er vi klar i Inuit Ataqatigiit. Partierne nej. Jamen, jeg må da sige imod demokraternes udmeldinger om, at med krigsmandaterne har været negative, eller de ikke har haft lyst til at løse opgaverne. Fordi man har ikke givet dem mandat til at finde frem til løsninger på de lokale steder. Fordi en organisation, som er en kopi af det danske system. Og det er derfor, det har mislykkedes. Fordi vi skal sætte landet i relief ud fra de normer, som vi har her i landet, hvis det skal lykkes. Uden vores erfaringer, uden vores formål, uden vores målsætninger, så kan alt gå galt. Ja, demokrater. Jeg kan ikke sidde i kommunalbestyrelsen
bare for at være der for min by. Det er det, hvor de har fejlet. Er det rigtigt, Anne Lone Bagger? Har der været for meget, man for meget fikseret på lige præcis der, hvor man kommer fra, og så får man ikke tænkt på kommunens hele gode? Nej, det mener jeg ikke. Vi, som sagt igen, stod med store økonomiske udfordringer, og økonomien er på rette fod igen. Og dermed har vi mere råd til nærdemokrati og andre udviklingsmuligheder, vi nu har i vores kommune. Så man kan eventuelt starte med at udvikle fiskeriet, udvikle turismen, i forbindelse med, at der kommer en udvidelse i lufthavns her i Ilulissat, så der kommer gang i det kunne vel også være det fejl at sige, i økonomien, så vi får lavkagen gjort større, ja. I stedet for at skændes om at dele lavkagen i flere mindre stykker. Man kan jo også sige, at det hele er eksploderet lidt mellem hænderne på jer, og nu bliver kommunen delt i to, fordi I ikke har været den opgave, I var sat til at varetage voksen. Det på nærdemokratiet vegne, der er det fejlet. Det erkender vi, selvom IA slet ikke vil tage ansvaret for det. Der erkender vi, at vi har fejlet, og ved at tage ansvar, så laver man også forbedringer. Det er vi meget villige til at gøre, og blandt andet ved at gøre lavkagen større, som jeg sagde, ved at udvikle erhvervet. Der kan vi også have mere råd til velfærd. Så hvis IA for mere skulle have sagt, så kan vi ikke om et par år spille sådan en video og lave en ny Grolab bare om nærdemokratiet i Nordkommunen, så har I fået styr på det? Altså, vi vil gerne skabe nærdemokrati i alle byer og bygder. Det er i sig selv en udfordring. Det er også i sig selv en udfordring, at vi er verdens største kommune. Men IA står ind for nærdemokratiet. Vi vil gerne tage ansvaret for at skabe nærdemokrati i vores kommende nye kommune. Jeg tror, vi stopper diskussionen om nærdemokrati her, og så springer vi videre til næste punkt, og det er nemlig, at Qaasuitsup står over for en lang række alvorlige udfordringer med at give børnene mange steder et godt og sundt liv. Børnetalsmanden har på en lang række rejser i bygderne i kommunen slået fast, at Qaasuitsup Kommune på en lang række områder ikke overholder børns fundamentale rettigheder, som beskrevet i FN's børnekonvention. Prøv at se med her. Det, jeg kan tage udgangspunkt, det er jo selvfølgelig vores Nordgrønlands rejserapport, som vi lavede i 2014. Og ud fra den rapport var vi inde og pege på nogle meget kritiske punkter i forhold til en efterlevelse af FN's børnekonvention. Og her var der nogle generelle forhold, specielt i forhold til beskyttelse af børn og hjælp til børn, og børn i forhold til plejefamilier og besparelser på skoleområdet, som vi var inde og pege rigtig stærkt på. Og hvad er det, den kommunalbestyrelse har af udfordringer? Altså nogle af de her ting, som vi har peget frem i den her rejserapport, er jo nogle dybe grundlæggende problemer i forhold til børns vilkår og nogle meget store udfordringer. Og vi er sikre på, at mange af de udfordringer stadigvæk er gældende, fordi det er nogle problemer, der tager rigtig lang tid at løse. Så jeg er sikker på, at den nye kommunalbestyrelse også kommer til at skulle løfte mange af de her udfordringer. Ingen beskyttelse, ingen hjælp. Det er kommunalbestyrelsens ansvar at sørge for, at den slags ting ikke eksisterer. Partin Alarak, hvad tænker du, når du hører det her? Jeg synes i hvert fald, at det er godt, at vi har en børnetalsmand, der kan påpege forskellige instanser, der indikerer for, at vi kan gøre det bedre end hidtil. Når det er sagt, så må vi også indrømme, at vi har virkelig ikke været med til at bruge vores ret, nemlig underretningspligt. For hvis vi ser et andet miserabelt forhold inden for samfundet, så har enhver borger ret til at underrette om det faktuelle forhold, der indikerer for, at vi bliver nødt til som offentlig instans blander os i forskellige sager, der sigter for, at vi skal løse problemet her og nu, og det har vi ikke været gode nok til. Når det er sagt, så må jeg også sige, at Qaasuitsup Kommune har etableret et rejsehold, et godt rejsehold, i tilfælde af meget kedeligt sag, der udover rejser vores forebyggelseskonsulenter
rundt om Rajsø Kommune med stor effekt. De er et prisværdigt tiltag, de har sat i gang. Jeg synes i hvert fald, at det er tomt snak, når man siger, at man ikke har gjort noget ved det. Jeg skal love for, at socialforvaltning arbejder højtryk på at finde frem til en løsning, der sigter for, at de børn, som vi taler om, det skal hjælpes. Jeg er sikker på, at der er en lang række kommunale medarbejdere, der knokler hårdt for, at det ikke skulle være sådan. Men trods alt, så er der masser af problemer derude, som vi hører børnetalsmanden Siumut. Er det godt nok, det her? Nej, det er aldrig godt nok, når børn lider overlast. Det er slet ikke godt nok, at vores børn har af 4.400 børn, 30% af børnene har en social sag. Det er slet ikke godt nok. Vi har i Rajsø Kommune 16 behandlere, og de behandler 1.300 sager. Og det er 83 sager per sagsbehandler. Den anbefalede vejledende er 35 sager per behandler. Så de arbejder benhårdt på at løse opgaven. Og vi hører så meget om det der 55 stillinger her i pressen. Og der er det lige fra ældrepleje til socialrådgivere. Selvfølgelig skal vi prøve med al magt at besætte disse stillinger. Jeg vil godt vende tilbage til med socialrådgiverne lige om lidt. Der er en høj grad af seksuel misbrug, der mangler rådgivning, der mangler vejledning, der mangler hjælp, der mangler handling i sager om børn. I har også siddet med i den her kommunalbestyrelse. Hvorfor er det stadigvæk sådan? Det er tankevækkende, at når den største parti i kommunen ikke har formået at løfte opgaven. Det er tankevækkende, at når man hører ude i pressen, at de forskellige medlemmer, som udblev til udvalgsmøderne, det er tankevækkende, at vi har så mange sager i vores kommune, men vi vil altid beskytte vores børn og unge i forskellige sager, fordi at det er vores pligt til som forældre, som voksne, at være ansvarlige over for vores børn. Og det er vi altid vores arbejde i vores forskellige politiske instanser, enten i Inatsisartut eller i kommunalbestyrelserne. Anne Lone Bagge, du får lige lov til at svare på. Men jeg kunne også lige tillægge, altså, der er jo også folk, der føler sig forfulgt, når de underretter. Der er rigtig meget alvorlige udfordringer derude. Hvordan har I det med, at det ser sådan ud i en kommune, I har ansvaret for? Først skal jeg lige tilbagevise IA's ansvars. De står over ved håndvasken sammen med Adasut. De er i Socialudvalget, og de har det været de sidste 4 til 8 år. De står ved håndvasken. Vi skal nok tage ansvaret. Det er vi rigtig gode til i Siumut. I står ved håndvasken. Nu gør Kleemann. Vi er gode til at vaske hænder. Det skal også og hilse at sige. Vi vil gerne tage ansvaret. Hvem er der svigter her? Det er borgmesteren. Borgmesteren er ansvarlig også for socialudvalg. Borgmesteren er også socialudvalgsborgmester. Så hvorfor skal bolden sendes videre, når man har selv ansvaret? Så vil han jo være ansvarlig for det hele. Hvad vil der være konkret skulle til, tænker I af? Hvad er det, der mangler for at kunne ændre det her? I forhold til sociale forhold, det at vi gerne vil arbejde for, det er, at inden alle sociale problemer eksploderer i forskellige familier eller andre forhold, så vil vi gerne forebygge. Vi vil gerne give kurser til dem, der ikke vidste om, hvordan man skal have en forældrerolle. Jeg vil gerne give nogle tilbud til at give nogle kurser for at bearbejde deres forskellige last i deres rygsæk i forhold til sociale forhold. Så det, at vi gerne vil arbejde for, det er at forbedre hver enkelt menneskes bærende rygsæk. Demokraterne, I har jo stået lidt ude på sidelinjen og kigget ind på det her. Nu prøver du at komme ind i kommunalpolitik. Ja. Hvad tænker du om den opgave, der ligger i forhold til børnene i kommunen? Jeg kan ikke se nogen strategi i, efter de har fået den rapport.
Jeg kan ikke se nogen strategi i, hvordan de har prøvet at løse problemet. Det er der, hvor de har fejlet. Det er der, hvor vi mangler en god og ordentlig strategi for, hvordan vi skal have punkteret den byld, der er opstået med de mange børnesager, vi har. Der skal en ordentlig strategi og planlægning. Tænker du i nogle konkrete løsninger? Hvad er det mere konkret, du tror, der kunne være med til at hjælpe noget af det her? Det er blandt andet de der 55 medarbejdere, der ikke er blevet ansat, som har manglet bedre forhold til at kunne søge ind i den stilling. Den vender vi ved til, Siumut. Der kommer jo en hård kritik her. I har siddet på magten. Hvad er det for nogle konkrete tiltag, der mangler for, at vi kan forvente den skude herude? I Qasiortut Kommune med Siumut i spidsen har vi lavet en børne- og ungepolitik. Og det gjorde vi for at beskytte og arbejde, at unge ikke lider overlast. Vi har FN-konvention, som vi skal arbejde under, og andre relevante lovgivninger. Derfor er det også vigtigt, når man så har lavet den politik, at man så laver en opfølgning hvert år, hver fjerde år for børne-ungepolitikken, hver fjerde år efter kommunalbestyrelsesvalg, og så hvert år for relevante udvalg med hensyn til handicapområdet, for forebyggelses- og dag- og fritids- og undervisningsområdet. Der sker rigtig meget. Jeg kan godt høre, at de gode intentioner er der, men jeg hører meget lidt konkrete tilbud på, hvad sidder I Siumut-gruppen og tænker, vi bliver nødt til at handle, gøre noget konkret. Hvad snakker I så om? Jamen, der snakker vi om, at vi skal etablere sådan et socialborgmester, der skal tage ansvaret og være der, i stedet for at udvalgene mødes hver anden måned eller sådan noget. En hurtig kommentar fra IA til det. En ny socialborgmester. Altså, må jeg lige præcisere, at borgmesteren er også socialborgmester. Hvorfor skal man prøve at opfinde noget nyt for at løbe fra ansvaret? Det er ikke en strategi. Når man siger, at Siumut har lavet, eller kommunen har lavet børne- og ungepolitik, ja, det blev lavet, fordi at det blev kritiseret fra intern hold. Hvor mange konkrete forslag har IA været med på Siumuts spor de seneste 4 år og sagt, vi skal gøre det her? Hvor mange gange har I gjort det? Vi har næsten i alle socialudvalgsmøder sagt, at vi gerne vil gøre noget for børn og unge, men flertallet har altid stemt ned mindretal. Sådan er demokrati. Har I sagt, hvad I gerne vil gøre? Vi vil gerne gøre for vores børn og forebygge de forskellige sociale udfordringer, som kommunen har. Fordi at hvis vi ikke forebygger, hvis vi ikke i forvejen siger, at vi gerne vil gøre noget ved det, inden at vi bliver... Det nytter jo ikke, at vi skal gøre noget ved først, når vi bliver kritiseret. Det er en del af Siumuts politik her i kommunen. Så det vil vi gerne Siumut, den kan I lige svare på. Ja. Jeg kan berolige nu gør, at man modarbejder ikke hinanden, men arbejder sammen på tværs af partierne for børns bedste og ved og vel i dagens Grønland. Partiet Naleraq har markeret, og så er det demokraterne bagefter. Jeg synes i hvert fald, at jeg skal korrigere både demokraternes og IA'ernes påstander om, at vi ikke gør noget som helst i vores kommune, hvad vores forældrepolitik angår. Vi har etableret familiehuse, der sigter for, at vi skal hjælpe det belastede familie, så det kan komme på ret køl igen. Flere af dem er for øvrigt ikke i gang, fordi der ikke er medarbejdere. Men jeg må også sige, at vi har socialforvaltningen har sat nogle 15 personer til efteruddannelse, så deres kompetencer kan blive udviklet til socialrådgiver. For der er strategier, og der er løsningsmuligheder, som man intens arbejder for. Jeg vil ikke her stå og slagte kommunens medarbejdere og så sige, I gør ikke noget som helst, fordi der er virkelig satsning på området. Det er heller ikke meningen i hvert fald. En kort kommentar for demokraterne. Vi mener heller ikke, at socialborgmester er en løsning på det der store problem, vi har. Det er en udgift mere på alle de udgifter, der bliver sat til at have de
og de overordnede. Vi mener ikke, at en person som en socialborgmester skal have ansvar for de store problemer. Vi skal alle sammen tage ansvar for, at børnene får et godt vel og ved til dagligt. En sidste ting i det her, det er jo, og der kan vi tage dig, Lone Bagger. For 4 år siden, da vi havde den sidste valgkamp, der manglede 57 socialrådgivere og medarbejdere inden for det sociale område. Lige nu, 5 år senere, mangler der 55. Det sætter jo en stærk begrænsning på jeres handlemuligheder i, hvor hurtigt får man behandlet de børnesager eller andre socialsager, der er. Lige nu er det jo en stopklods for rigtig mange mennesker, når de møder systemet. Hvorfor er det så svært at skaffe de socialrådgivere? Som børnetalsmanden også som rigtigt siger, at arbejde for børns velfærd og børns ve og vel, det tager lang tid. Vi arbejder benhårdt på, at børn i vores kommune ikke lider overlast. Derfor er der også med god økonomisk råderum været muligt for kommunen at hjemtage anbragte børn uden for kommunen. Og ligeledes har vi nedbragt daginstitutionstaksterne med den økonomiske styring, der var. Derfor er det essentielt vigtigt, at man også kigger på økonomien og tilfører ny valuta til kommunen og til landet. Men så længe en stillinger står ubesatte, så er der begrænset, hvor mange sager man kan nå. Som du selv sagde, så sidder hver socialrådgiver med 83 sager. Det sætter nogle begrænsninger, og der er en befolkning i anden ende, der sidder og venter ulykkeligt på nogle beslutninger, der skal tages. Hvad kan vi gøre for at nedbringe det meget høje antal af ledige stillinger her? Vi skal i hvert fald også kigge på personaleforholdet omkring socialrådgiverne. Skal vi kigge på ansættelsesvilkårene? Skal vi kigge på, supervision. Forskellige tiltag skal vi gøre, og det skal vi gøre for børnenes skyld. Hvad er IA, Nuka Kleemann, klar til at gøre for at prøve at skaffe nogle folk i de ledige stillinger? Selvfølgelig gør vi det. Det er også tankevækkende, også at man skal. Det er godt, at man erkender, at der er et problem, som ikke gør noget ved i de sidste 4 år. Det er sådan, at hvorfor skal man gøre noget ved problematikken først efter, at børnetalsmanden har kritiseret kommunen? Hvor er så ansvaret? Ansvaret ligger jo i de forskellige udvalg, og ikke mindst hos borgmesteren. Borgmesteren er blevet lønnet nu som en landsstyremedlem, fordi at han er fået flere ansvar og kompetencer til at styre kommunen. Og det har ikke Siumut-styret her i kommunen ikke har formået at leve op til standarden. En hurtig kommentar, Lone Bagger. Nu er du ikke borgmesteren her, men han kommer fra samme parti som dig, så jeg synes, du skal have en mulighed for at reagere. Hvis igen. Vi skal alle sammen arbejde på tværs af partierne, uden at skyde og pege fingre af nogen. Det er børn ikke tjent med. Demokraterne, hvis vi skal ud og finde de her 55 medarbejdere på socialområdet, der mangler, er I så klar til at gøre noget ekstraordinært, noget anderledes? Hvad kunne det være? Det kan være bedre boligforhold, det kan være bedre fritidsaktiviteter til det nye personale, det kan være alt det, der kan gøre, at en medarbejder kan få lyst til at flytte til de forskellige byer, hvor der mangles personale. I går snakkede vi lidt om det, og i Samasok har man også gjort det. Man har lovet noget ekstra til folk, socialrådgivere, der vil flytte til øst. Er I klar til at kigge på nogle lignende muligheder heroppe i kommunen? Det er vi helt klart. Det er en investering til at tænke fremtiden for børnene. Fortine Ellerak, vil I lige være klar til at gå ind og kigge på lønnen på nogle goder, på et eller andet, for at prøve at løse denne her åbenbart meget svære opgave? Jeg synes i hvert fald, at det er virkelig mange muligheder til at kunne løse problemstillingerne generelt set. Men når vi har sagt, at vi vil ansætte en socialborgmester, så er det grundlæggende element, at vi vil satse på, at
sager, der kan være af hastende karakter, skal lyses her på stedet. Fordi et socialborgmester, der sidder på stedet, kan afgøre en meget, meget penibel sag, der kræver her og nu handling. Vi skal ikke vente på borgmesteren, vi skal ikke vente på udvalgsformanden. Alle akutte sager, der kræver løsning her og nu, skal løses på stedet, i stedet for at vi skal lade borgerne vente 2-3 dage. De går ikke herven. Lige for at samle op på den. Siumut og Partii Naleraq går enstemmigt ind for, at der bliver lavet en stilling som socialborgmester. Er det rigtigt forstået? Blandt andet ud af de forskellige løsningsmuligheder, vi også påpegede, det er socialborgmesteren, og så lette personale forhold for socialrådgiverne. Ja, og tilbage til socialrådgiverne. Er I klar til at kigge på nogle ekstra bonusser og noget andet for at skaffe de socialrådgivere, der skal til? Jamen, vi skal arbejde for det, der skal til for at lette børnenes hverdag. Meget fint. Vi stopper diskussionen om børnene her, og så springer vi til et emne om erhvervsudvikling, fordi der skal selvfølgelig også penge i kassen. Og jeg tænkte mig at starte med at prøve at kigge på bygderne. I er den kommune i Grønland med flest bygder, og rigtig mange af dem har svært ved at køre rundt. Der mangler nogle penge i kassen, der mangler nogle jobs, der mangler nogle penge i lokalsamfundet. IA, hvad tænker I vil være oplagt at kigge på for at få udviklet nogle af bygderne i jeres kommune? Vi vil gerne udvikle bygderne gennem erhvervslivet. Vi skal kigge på to mest essentielle ting. Det er fiskeri, det er turismeområdet i vores kommune. Det er der, at vi skal satse på først og fremmest, og derefter udvikle flere tiltag i forskellige byer og bygder. Når du siger fiskeri og turisme, hvad er det så mere konkret, du tænker, at der kan udvikles, som bygderne kan få noget ud af? Altså, vi hører altid, at der er indhandlingsstop. Der er altid at klage over, at hvorfor strander turisterne kun til Ilulissat? Hvorfor kommer de ikke ud til andre kystbyer nordover? Det er derfor yderst vigtigt, at vi også skal lave en turismestrategi, så vi kan afhjælpe eller hjælpe til at få flere turister ud til kysten. Og vi vil gerne også arbejde for, at fiskerne får flere muligheder for at indhandle i forskellige indhandlingsmuligheder. Hvorfor er hellefisken halvt så dyrt i forhold til nu? Vi vil gerne give fri konkurrence i vores kommune langs kysten. Demokraterne, hvad snakker I om i gruppen, når I snakker om udvikling af bygderne? Vi mener, at kommunen har været en stor bremseklods for erhvervsudvikling med hensyn til, der har været blandt andet Halibut Greenland har haft store problemer med at få en byggemodning til at starte en fiskefabrik op i en af bygderne i vores kommune. Nu er der gået flere år, og de har stadigvæk ikke fået deres byggetilladelse. Og det vil vi være med til at lave om på, for det skal være nemmere for de private at kunne lave en arbejdsplads. Hvad ligger det skal ikke være en bremseklods, at man ikke kan få lov til at bygge. Okay. Hvad ligger der ellers af ressourcer i bygderne, som vi ikke får udnyttet optimalt i dag? Det er blandt andet fiskeriet. Det er en meget, meget stor indtægtskilde, vi har snakket så meget om. Det er en ressource, som vi ikke benytter os fuldt ud. Og blandt andet også turisme. Partii Naleraq, det vil vand på jeres mølle, fiskeriet og udviklingen af det, men er det det, der skal til for at udvikle bygderne? Jeg synes i hvert fald, at jeg må sige, at vores erhvervsafdeling er rollemodel for nogle kommuner, hvad beskæftigelsesfremmende foranstaltninger angår. Og det er den lid, vi skal sætte til vores erhvervsudvikling. For bygderne har enestående mulighed for at være med til at give bidrag til fiskeriets opblomstring. Ved at give dem de fornødne redskaber på landet, såsom fryser, havnefaciliteter og andre sigter for, hvordan man kan løfte erhvervslivet generelt set. Men hvis vi ser på byggesektoren skal også vide,
at partierne vil sætte pris på licitationsordninger, der tilgodeser lokale firmaer. Og vi skal ikke bare finde den billigste løsning på bekostning af vores lokale firmaer. De lokale firmaer skal vide, at partierne vil støtte dem intens, således at pengene strømmer ikke ud af vores kommune. De skal have deres penge, så de kan komme i vores kommunekasse. De skal vide, det er klart, at vi vil sætte på erhvervsudvikling, ikke bare for ords skyld, men med nogle formål, der sigter for, at vi kan løfte erhvervet. Anne Luna Bakker, hvad snakker I om i Siumut-gruppen, når I snakker om udvikling af kommunen her, særligt bygderne? Vi har i Siumut en målsætning om bygderne efter kommunevalg. Vi vil oprette et forsøgsbygd i hver kommune, så bygden laver sin egen produktion af råvarerne, det de nu har, og laver eksport, og laver en bygdebutik. Altså, således at vi kan sprede forsøget, hvis det lykkes, og det er vi fortrøstningsfulde med, at det kan ske. Fordi der er stor potentiale ude i bygderne, hvad fisk angår. Og så ligeledes, når lufthavnsudvidelsen kommer i Ilulissat, turismen, fiskeindustrien, det vil blomstre, og det vil... Hvad skal der for eksempel til, at bygderne får mere ud af de rigtig mange turister, som I er jo gode til at tiltrække her i Ilulissat? Jamen, vi skal have en strategi for, hvordan vi spreder turisterne ud i hele Nordgrønland. Ikke bare i vores kommune, men hele Nordgrønland. Fordi der er stort potentiale, når turisterne kommer. Det kan være en bærende erhverv i fremtiden, og vi skal være på forkant som kommune og gøre strategier og medarbejdere klar. Det kan ikke passe, at... Har I nogle konkrete, Nuka Kleemann, IA, på idéer til, hvordan man kunne få flere turister til bygderne, eller lade dem i hvert fald få en større bid af den turismekage, der trods alt er i kommunen? Ja, langt om længe, så er vi måske en af punkterne enige med Siumut. Det er klædeligt, at det sådan er politik. Men når vi skal udvikle for eksempel turisme, så er det yderst vigtigt, at vi så vidt muligt spreder hele til kommunen. Det nytter ikke, at Ilulissat kun får den største bid af kagen. Så det er også klædeligt for eksempel ude i det Manok, at man også udvikler turismeerhvervet nu. Vi har allerede i den nordligere bygder her, men vi skal have sådan en slags erhvervsudviklingsmuligheder inden for turisme i alle byer nordover. Vi skal så vidt muligt, som det hedder, harmonisere hele området. Så jeg hører samstemmende, at I vil arbejde for, at de turister, der allerede kommer, de også bliver spredt ud til et større område, så flere mennesker får glæde af de penge, det selskab, de nu engang har med sig. Demokraterne, en kort kommentar. Jamen, vi skal have solgt vores byer. Vi ved næsten alle sammen, at julemanden kommer fra Uummannaq. Men hvorfor lægger hans posthus eller postkasse lige her uden for døren? Den skal da til Uummannaq, så turisterne, der tænker på at komme til Uummannaq og se på julemanden. Og så kan vi den globale opvarmning, Qaanaaq, komme til den nærmeste by, til at opleve den globale opvarmning op i Qaanaaq. Det er sådan, man skal sælge byerne for at få flere turister til de andre Julemanden er et glimrende eksempel til en ting, som er gået rimelig meget stå her i landet. Var det noget, man kunne genopfinde? Det kan man helt sikkert. Hvis vi kigger på spredet ud til resten af kommunen, til byerne, Uummannaq og Qaanaaq og så videre, hvad er der potentialer der, som vi måske ikke får udnyttet ordentligt i dag, Partierne Rak? Jeg synes i hvert fald, at vi skal se på de faktuelle muligheder, som vi har kendt før tiden. Nemlig passagertrafikken skal genåbnes om til Uummannaq, fordi det er der en flaskehals ligger. Fordi det har været en stor generelt problem i mange år, fordi at Uummannaq-borgerne har mistet deres mulighed for at rejse langs kysten som turister. Og nogle turister har også mulighed for at sige Uummannaq på Sydvejen. Det er den vej, vi skal hen. Derudover så skal vi også udnytte de ressourcer, vi har oppe på Qaanaaq.
inden for erhvervs- og udviklingsrådet med. Der er hellefisk, og der er rejer, store rejer op på Siorapaluk-området. Uanede ressourcer, som vi i sammen kan løfte opgaven, således at vi kan sætte beskæftigelse op i Nordgrønland. Der er muligheder. Der er uanede muligheder, som vi kan sætte på højside, fordi uden fiskeri løft, der kan vi ikke opnå vores mål, fordi så det hele det afhænger af fiskeriet, hvis kompetencer jo ligger i, ikke i kommunen, men i Naalakkersuisut. Dem læner du meget op af. Kommunen skal råbe højere til Naalakkersuisut, fordi at vi kender de virkelige forhold på vores steder. Det kan det ikke passe, at det bestemmer på vores vegne. Lokale folk kender de faktuelle forhold, og så skal vi have et klart budskab til Naalakkersuisut. Hvis vi skal løfte erhvervslivet, så skal vores hovederhverv have det bedste kår for at løfte samfundspålagte opgaver, hvis vi skal løse dem på en økonomisk forsvarlig måde. Ane Lone Bagger, hvad tænker du, byerne kan gøre for at få del af en større udviklingskage her? Altså, Ilulissat har jo fået et isfjordscenter. Inumanak bliver udviklet nu her, men hvad med de andre byer i kommunen? Vi skal først og fremmest øge den private sektor, skabe rammerne. Når jeg siger privat sektor, så mener jeg også fiskerne. Det er private også. Vi skal den private sektor betaler for byggeriet, for regningerne, for handel. Og det er bedre, hvis og endnu bedre, hvis landanlæg gik over til hjemmehørende. Halibut er et godt eksempel på et konkurrence. Det skaber gode indtægtskilder for fiskerne. Nu snakker I jo meget om fiskeriet her. Er der ikke nogle andre muligheder for at udvikle nogle andre ting? Jo, turismen, det er en stor potentiale, og vi skal have strategier klar. Og der vil vi også komme med, at vi skal skabe en turistskole her i Nordgrønland, i Ilulissat eller i andre byer, i den nye kommune, der skal være. Vi er et stort turistattraktion her. Der er det bydende nødvendigt, at vi gør tingene klar, fordi ellers kommer andre udefra og viser vores byer. Vi skal gøre vores unge klar til at det vedtager, hvor mange midler, der skal til kommunerne. Vi glemmer ikke efter 2009, koalitionen mellem demokraterne i Inuit Ataqatigiit, hvor alting gik i stå på kysten, mens der var byggeboom i Nuuk. Derfor har vi en valgslogan, der siger udvikling i alle kommuner. Vi bedre mulighed for alle. Partiet Naleraq. Ja, partiet Naleraq vil lave ændringer, der kunne mærkes. Hvis vi skal have et sundt erhvervsliv, så skal vi have et sundt familie. Derfor vil partiet Naleraq også arrangere alkoholfri valgaften, der gælder for børn, unge og voksne. Et arrangement med fællessang, fællesspisning og folkedans. Kære venner, kom ud af busken og vær med til et arrangement, der gælder for hele familien. Sund familie skaber sund erhvervsliv. Det bliver sidste ord for i aften. Tak fordi I kom. Og tak fordi at I kiggede med derhjemme. I morgen er vi jo tilbage med et vælgermøde, og denne gang er det fra Asiat. Tak for nu.